Hej og velkommen til Minecraft episode 1. Jeg har startet på en ny serie, så tror jeg laver de her omkring 12 minutter. Vi har rimelig dårligt net herude, så det tager lidt tid, før det kommer op. Så det dropper jeg bare. Men laver på de 20 minutter. Prøv lige at rykke den derned. Jeg tror man kan høre, når jeg trykker på tastaturet. Men det finder man ud af. Og så har jeg muligvis også tænkt på at lave en farming video, og har jeg også tænkt på lige at lave. Jeg ved ikke langt den her serie den bliver. Men jeg prøver at se om jeg kan holde den længere end 8 sæsoner. Det er i hvert fald det jeg vil prøve nu. Så. Og der kommer heller ikke så mange videoer op for tiden. Fordi jeg skulle lidt nogle af de andre videoer jeg havde liggende, så ja. Men sådan er det. Ske kan ske. Ja, jeg kom ikke til at slette, men det var meningen. De fyldte rimelig meget på min computer, fandt jeg ud. Hold din kæft, din ko. Dø. Tak. Leder. Jeg tror bare lige vi skaffer os noget mad, så tror jeg i. Se hvor langt ned vi kan nå. Om vi finder en grotte, kan vi så gå derned og tjekke om der er noget dernede vi skal bruge. Jeg tror de episode 2 og episode 4 og muligvis 5 også. Det går mest ud på min. Det jeg prøver at se hurtigt som muligt ved at nå til netter. Jeg prøver at nå. Har jeg tænkt på. Jeg skal bare finde form mere. Det er et meget godt sted jeg startede faktisk. Græsker. Lad os gå og tage græsker. Kom der. Der var bare lidt spice. Ko, stå stille. Tak. Tak for det. Men når jeg kan filme, så filmer jeg så også sådan rimelig meget. Har jeg tænkt på. Nej, der er et får. Jeg skal lige have et enkelt får med. Tak. Så lad os bare finde et sted, hvor vi kan mine. Eller hvor der er en mine.
Det var meget fedt, hvis vi kunne finde diamanter enten episode 1 eller 2. Men jeg tror ikke, vi finder episode 1. Måske episode 2 finder vi diamanter. Jeg har spillet på et andet map, jeg har lavet. Der fandt jeg 24 diamanter første afsnit. Der minede jeg så også kun. Jeg lavede faktisk næsten ikke andet end at bare mine, så hurtigt som muligt vi skaffer diamanter, lige så hurtigt skaffer vi også obsidian. Jeg faktisk godt tænke mig at bo oppe ved bjergene. Men hvis den her serie bliver, og hvis vi finder et sted, hvor der er sne, så kan det være muligvis at lave en julekalender i det her map også, som jeg spiller. Jeg har tænkt lidt på. Nu ser vi, hvor lang tid den her video, hvor lang tid den her let's play holder. Om der er overhovedet nogen, der gider se dem, det ved jeg så ikke. Og så har jeg også tænkt mig at købe Minecraft. Jeg har ikke købt Minecraft lige foreløbig. Det har jeg også tænkt mig. Men lige hvornår det, ved jeg ikke hvornår. Når jeg gør det. Har 16. Og man skal have 15 til, man skal have 15 bøger. Så lad os bare gå rundt og nakke nogle køer. Kan vi også få mad. Det er meget godt. Kan vi gøre sådan der, kan man se hvor mange leder man har. Jeg skal prøve at gå op og undersøge det her sted her. Og se hvad der sker. Der ser ud til der er sne på det her. Jeg gider bare ikke bo op på et bjerg. De skal have mine så langt ned. Hvor jeg fik, hvad det er for et brag, der kom der. Nå. Jeg vil faktisk gerne vide. Nå. Ja. Jeg synes ikke, der er så mange huler. Og æderne rå laks. Ligner der noget derovre, så lad os prøve at smutte derovre og kigge. Noget er dybt. Der var is. Jeg tror lige at lave nogle fakler. Jeg har allerede 4 for mig. Kan jeg få 8? Der er mere kul. Jeg kunne måske bygge et hus heroppe. Lave eller andet med det her. Det kunne se meget pænt ud. På en måde. Hvis man ikke bare ligner lidt mere kul, for at vi har lidt flere fakler, hvis vi finder en god mine. Har jeg tænkt på, så må ikke det gå. Hvis I hører noget, der biber lige pludselig, så er det min telefon, fordi jeg har alarm på. Og de her videoer, de er 12 minutter lange. De man ikke har så god net herude, hvor jeg bor. Det er sådan lidt dårligt net. Så da jeg lavede videoerne på 20 minutter, så det cirka 3 dage før min video kommer op. Og det synes jeg er lidt irriterende, at man skal bruge den så lang tid. Så jeg tænkte på at lave dem 12 minutter, så kan jeg smide dem. Kan jeg smide en video op hver anden dag. Og hvis der ikke kommer videoer op hver... Eller det gør der. Der kommer videoer op hver anden dag. Så jeg smider faktisk den her op lige efter jeg har lavet den.
Måske skulle man lave noget med. Det. Hvis der er nogen, der godt kunne lide den der ticket, der lige hurtigt kom på min kanal, og hvis I godt vil have mere af det, så kan I skrive det i kommentarer. Så kan man kigge på stjerner, mens man laver mad. Har jeg hundet? Ja, det har jeg. Jeg har i frø. Pind. Hvid. Jeg kunne lave sådan en søg. Har jeg hovedet sådan noget? Ja, det var det. Jeg skal bare lige sidde ordentligt. Kan lige tage en god kaffe. Det er sgu nok. Jeg kan ikke vente på det der. Vi finder os i mine nu. Jeg skal ned og finde noget jern. Tror man. Men jeg vil hurtigt som muligt prøve at komme i nettet, og så hurtigt se om jeg kan få hurtigt de ting. Nå, det var så det. Vi ses. Vi snakkes. Hej.